I DACA arbejder vi for at give naturens ressourcer sikkert tilbage. Intet går til spilde, alt kan bruges, det er DACAs filosofi. Genanvendelse af animalske biprodukter har været et tema for landbruget i mange år, for det handler om vores fælles veterinære sikkerhed og bæredygtige udnyttelse af sidestrømmen. Om det er fuldprofessionelle eller hobbylandbrug, så er vi en integreret del af den animalske produktions livscyklus. Det DACA, vi kender i dag, er en sammenlægning af virksomheder og fabrikker, som har håndteret døde dyr i mere end 100 år. Veterinær sikkerhed er derfor i vores DNA. Det er en del af den opgave, vi er sat i verden for at løse. Du ser det ikke i hverdagen, da det er et stykke usynligt arbejde, der sikrer danske fødevareproducenter de bedste muligheder. Den veterinære sikkerhed, såvel som fødevaresikkerheden, starter allerede før afhentningen. Vi justerer vores ruteplanlægning mange gange dagligt for at minimere smittefare mellem bedrifter. Det sker gennem monitorering og samarbejde med myndighederne. Vi er online med CHR-registret og korrigerer vores afhentninger efter dyrlægernes løbende registrering af sygdomme. Det er sådan, vi holder styr på sundhedsstatus og sygdomslister for at gøre hinanden trygge i vores fælles håndteringssystem. Vi vil sikre højst mulig genanvendelse af animalske biprodukter, uden risiko for smittefare. Vi har derfor et nøje opsat system, hvor vi på baggrund af risikokategoriseringer forarbejder materialet mest hensigtsmæssigt. Herefter anvender vi de bedste og sikreste steriliseringsteknikker til de enkelte kategorier. Vi forædler biprodukterne, så risikoen fra råvaren ikke følger med. I dansk landbrug og fødevareproduktion har vi tradition for at være fælles om at sikre vores afsætningsmuligheder. Pålidelighed og gennemsigtighed er afgørende og derfor helt centralt i den service, vi yder. At vi i Danmark har et fødevaresystem, der er velrenommeret og efterspurgt i verden, skyldes ikke mindst, at vi har taget sikkerhed og gennemsigtighed alvorligt. Derfor har vi i mere end 100 år tilpasset vores produktion efter verdensmarkedernes krav. Særligt efter udbruddet af BSE som det mest markante eksempel. Vi står altid klar som beredskab, skulle der ske sygdomsudbrud eller andre uheld, og er garant for, at der bliver ryddet op. Vi laver forebyggende arbejde, rådgiver landbrug og fødevareproducenter, for at vi alle beskytter hinanden. Vi er klar over, at døde dyr og organisk affald ikke står øverst på andres dagsorden, men det har stået øverst på vores i mere end et århundrede. Et sikkert, fælles system er ikke en selvfølge. Det står vi sammen om. Vi vil føre an, når det handler om biprodukter fra fødevarer. Vi arbejder cirkulært og sikkert for at give dansk landbrug og fødevareproduktion de bedste muligheder.